Vi vil se, hvem af os, der kan lave eller drikke en sodavand hurtigst. 3, 2, 1, nu skål. Det kommer. Fuck, jeg har det som jeg skal kaste op. Ja, okay, det var dig. Nu vil vi spise den her Satan ting. Så er det mega stærk. Okay, 3, 2, 1, nu. Fuck, vi ligner en ged. Ja, det kan du også. Tak. Nu skal jeg have kold. Jeg dør. Jeg slugte. Se, nu vil vi spise det havregryn. 3, 2, 1, nu. Fuck, det var meget godt. Okay, og nu skal jeg bare med spille mere. Jeg kan fucking meget på gulvet. Og min mund er helt jeg er helt slap. Jeg kan snart ikke spise mere. Nu skal vi ikke spise mere, for ellers spiser vi bare for meget. Jeg kan begynde at snakke igen. Ja, det gør. Nej. Jeg skal godt se det. Vi spiller også en hel masse. Ja. Det smager klam. Ja, nu kan jeg snakke med det. Næsten. Ja, hvad er det fedt? Hold det helt. Blødt. Det er sådan noget gummi. Så jeg sagde, det var en god idé at have havregryn. Det er beskidt. Okay, jeg synker snart mit. Så det var noget af det. Nå, det var noget af det for mig. Lidt med. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Det sidder bare fast.